Har vi set mig? Hvad der er sparet, det er tænkt, siger gamle ord. Det kan jo være rigtigt nok, så man kan egentlig godt forstå de ivrige ofre i Lars Derbos skjult kamera. Vi skal ikke spare nu, hverken på energien og forhåbentlig heller ikke på pengene, for jeg vil jo meget gerne udskrive nogle lange dankort, nogle store dankort. Men det afhænger rent faktisk af Pia Holst, som skal stå for skud nu, for hun er nemlig vores næste spiller. Er du der, Pia? Ja, det er jeg. Velkommen til. Tak skal du have. Du skal nu føre Hugo, lige om lidt i hvert fald, igennem en skov. Og det er rent faktisk en meget speciel skov, fordi den er fyldt med farer. Ja. Men det er nemlig lavet så smart, at du kan undgå de her farer. Og det kan du gøre ved enten at hoppe op, eller ved at dukke dig. Og det har du to taster til, så det er i virkeligheden pære let. Tast nummer 2 og tast nummer 8. Jamen. Det er du med på? Det har jeg fået fortalt, ja. Okay, så ved resten af seerne det også i hvert fald. Jeg forstår, at vi springer ud i det. Jamen. Men vi kommer ikke udenom at afskyde jer. Hun også gerne lige vil sige et par ord. Så vi må heller lige lytte til hende. Jamen. Hjælp os, Hugo. Hjælp os. Den smukkeste heks bliver jeg, når Hugoline er hos mig. Hallo. Jeg ved godt, I er hjemme. Det er fedt at være fæl. Ja, og skyld, jeg kan ikke lide pæne ting, men det kan være, du kan lave om på det. Det håber jeg. Vi går i krig. Hvor skal vi hoppe hen, du? Vi skal forløbe igennem skoven. Det første her skal du springe over og trykke over det. Godt, du fik lidt guld med. En gang mere. Hop, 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 hop. Hey! Au, for helvende. Hvor gjorde det ondt. Hvor skal vi hoppe hen, du? Der er godt nok alarmklokke på. Der kommer noget mere her. En sten. Hop, hop. Godt. En gang mere, piger. Hop, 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 hop. Nu skal du dukke dig. Duk, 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 duk. Godt. Så skal du hoppe igen. Nej, det går strygende. Det her skal du hoppe over også. Synes Hugo ser lidt bekymret ud. Duk, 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 duk. Godt. Du sagde noget før, piger. Jeg nåede ikke helt at høre det. Det er fedt at være fæl. Det var afsky og smagiske. Hop. Hop. Det var lidt af en flad fornemmelse. Hvor skal vi hoppe hen, du? Du må videre. Jamen. Jeg prøvede på at sige, at det var afskyers magiske drilleknap. Ja. Skoven blev så valgt til en troldeskov. Eller en hekseskov, vi skal snakke. Ja. Du er der? Godt. Godt. Ja. Det er jo fantastisk, du. Det har Hugos mænd ret i. Jamen. 2.250 kroner har du nu. Så nu skal du ved hjælp af en flyvetur nå op til toppen af bjerget, som ja. Hugo står for foden af. Helt op til Hugoline og troldebørnene. Og ja. Skylia. Ja. Og når du når derop, ja, så ved vi jo godt, hvad der sker. Du skal vælge et af de fire tårge. Jamen. De fortryllede tårge. Ja. Er du parat? Ja, det er jeg. Okay, jeg trykker på knappen her, og så skal du trykke på knappen. Din knap. Tast nummer 0 lige om lidt. Ja. Hvis du starter, så flyver jeg. En gang mere. Sådan. Ja! Godt. Oh, nej! Du er lige døden. Det var ikke så godt. Nej, det har du ret i. Puha, jeg føler mig altså helt jordslået. Hallo! Så er det altså sidste chance. Okay, Pia, der er en væsentlig pointe i det her spil. Du skal undgå de røde balloner, og så må du gerne ramme ind i de blå, for de giver penge. Ja. Nu skal du dreje. Venstre, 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 venstre. Jamen, den... Hey! Jeg kan ikke få telefonen til at gå i. Når jeg trykker, så sker der ingenting. Skete der ingenting? Nej. Jeg kunne så ikke høre, du trykkede. Nej. Du plejer at gå i en lyd. Ja. Puha. Jeg føler mig altså helt jordslået. Trollerit, trolleret, trollerut. Spillet bliver slut. Det var jeg ikke. Det klager jeg, Pia. Du får klap til det alligevel. Ja. Jeg synes også, det var ærgerligt, men du fik da en velfortjent klapsalve. Ja. Men ja, jeg kunne lige så godt skrive dit dankort ud. Ja. På 2.500. Ja, det lyder lækkert. Rigtig nok.
Ja, vi kan godt hedde Pia. Pia Holst. Og så får du noget mere. Du får nemlig en LP med TV2, og så får du nogle guldkarameller. Og lækkert. Så får du en videofilm med Walt Disneys nye videofilm, faktisk, der hedder Fantasia. Og det er første gang i 51 år, vi ser den på video. Og så får du en lille hugetråd som souvenir. Tak for noget. Det så jeg lækkert. Siger tillykke. Det er godt. God weekend. Tak lige måde. Hej. Når der er sport i fjernsynet, ikke? Så er der mænd foran. Kender du det? Ja, det kender jeg godt. Og de sidder der og kigger og kigger og kigger. Og tenniskampen, den trækker måske ud, den bliver for lang. Og Bamse og Kylling må lade livet, det er bare ærgerligt. Og bundhammerne irriterende. Ja, bundhammerne irriterende. Det er der mange kvinder, der er irriterede over det der med, at sporten den har første prioritet. Velkommen Line og Elo og Peter og Helga